Velkommen til Hangars. Jeg står midt ude i Dublins heder. Jeg ved fandme ikke, om det er det, man kalder det. Det ligner sgu sådan noget. Jeg er taget til LC World Tour på Mondello Park. Se med. Velkommen til LZ World Tour. Beklager, hvis der kommer lidt regn på linsen. Det regner sgu lidt herude. Det er sådan rigtig irsk vejr. Der er sindssygt mange mennesker. Det er helt vildt. Og det sted, hvor vi er på vej ind af nu her, holder der en masse sådan showbiler og fedbiler og gejle biler og originale biler og helt lort. Og om bag mig den her vej, der er selve Mondello Park, hvor de kører drift. Vi har en række A86'er heroppe. Der. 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 NSX. Ret hisse i en. Det er fed. Det fede ved Irland, det er, at nærmest alle biler, der er noget andet sindssygt ved. Der er nærmest ikke noget, der er standard, undtagen hvis de er lavet for at være helt standard og original fine. Men jeg tror ikke, der er noget, der er ulovligt herovre. Større turbo og spoiler, der aldrig kunne gå i Danmark og alt. De har det hele. Det er sådan lidt lovløst-agtigt, hvad gælder biler. Og det gør bare, at der er bare sygt meget fedt, og man kan gøre så meget for sådan at lave sit eget personlige præg. Og det elsker jeg. Altså, jeg elsker, når man kan se personligheden ved folk i deres biler. Så her. Så der er selvfølgelig sindssygt mange japanske biler også her i Irland, fordi at de har rettet i det, som jeg kalder den forkerte side. Og det har de også i Japan, så det vil sige, at det er rigtig nemt at importere og køre de biler herover, hvor det er måske lidt mere besværligt for en i Danmark. Man skal i hvert fald lige vende sig til det. Det behøver man ikke her, så det er mega fedt. Man ser ikke ret mange af dem i Danmark i forhold til her i hvert fald. Altså, det er nærmest det eneste, der er. 80% japanske biler, 20% europæiske og måske lidt amerikanske. Sådan en pickup truck og noget også, men fed den her. Vankelmotor. 3 freeroader. Det kan jeg sgu da noget. Så er vi her. Lad os se. Der er noget Silvia og Rækken her. Jeg elsker mærkelige biler og unikke biler, så sådan noget som det her, det er bare det fedeste. Jeg har aldrig set sådan en i virkeligheden. Nissan President hedder den. Det er fandme særligt. Det er ikke lige noget, man ser hver dag. Herover er pitområdet, hvor alle driftkørende de ligesom er. Selve driftdelen er en blanding af, det sådan er lidt seriøst, men det er mest lavet for at være sjovt. Altså, de går ikke så meget op i, hvem der vinder. Det er mere bare at lave et fedt show. Seriøst, det er sindssygt så mange fede biler, der er. Altså, jeg har ikke regnet, at der var så mange. Det er også sjovt at se europæiske biler her, fordi at de fleste af dem, de er nærmest bygget, som om det er japanerbiler. Fordi de bare har så mange japanske biler herovre. Hej allesammen. Subscribe til Hion Cars. Now we get 10k extra subscribers. You think? Yes. Og alle de biler herovre har jeg tænker de fleste irske biler. Man kunne før arrangementet skrive ind og tilmelde sin bil. Så kunne man få den accepteret til at
udstille den ved showet. Det er en ret stor udstillingsplads, de har. Der er gang i den, og der er sindssygt mange mennesker, altså. Der er en 30 her, noget europæisk. Selvfølgelig med noget sindssygt motor, I tænker, jeg kan se noget turbo allerede. Lad os se. Det er altså også lige værd at pointere, at sådan nok 90% af de biler, jeg viser, de er på irske plader. Altså, de må køre på vejene. Hvis det var Danmark, altså, så fik du skudt hovedet af, tror jeg, politiet. Sindssygt fedt at kunne se sådan noget på vejene. Det elsker jeg. Er det, man ikke kan det i Danmark. Sådan er det jo. Man kan ikke få det hele. Jeg har noget her til alle dem, der ligesom mig elsker Ford. Det er godt nok desværre ikke nogen Ford Puma. Dem har de ikke lært, at det er noget fedt herovre nu, tror jeg ikke, men der er en Escort Mexico her. Det er jeg vild med. Prøv at se. Det er fandme et par fede biler, dem der. Kæft, mand. Et lille sådan drift games område der er her. Drift games er dem, som er med til at arrangere hele arrangementet. Det er sjovt at se de her biler i virkeligheden, når jeg plejer at se dem på YouTube. De er lige så fede i virkeligheden. I får sgu lige en voiceover her, mens jeg går og filmer nogle flere biler. Jeg vil nemlig bare lige gerne fortælle lidt mere om sådan arrangørerne af det her event. Fordi i mine øjne, så er de, altså de vaskeægte legender, dem her, inden for bilmiljøet. Og jeg har bare sindssygt meget respekt for dem. Først og fremmest så er der Adam LZ, som der ligesom er manden, der lægger navn til LZ World Tour. Hele Adams bilhistorie, den kan man simpelthen følge på YouTube. Adam han startede for 10 år siden med at lave BMX-videoer på YouTube. Og så pludselig så sneg biler sig lige så stille sådan ind i livet. Og nu er, ja, bil har dybt søst overtaget hele hans liv nu. Og det er alt, han ånder og lever for, ligesom mange andre. Og det er bare sindssygt inspirerende at følge med i. I dag der er Adam selv en af dem, som ligesom bidrager til hele den her verden, som jeg og mange andre også elsker, altså bilverdenen. Han bygger selv altså nogle af de absolut vildeste biler, man overhovedet kan forestille sig. Han er drifter på professionel plan, han kører Formel Drift. Han arrangerer sindssyge arrangementer som det her. Har hans egen sådan store område i Florida, hvor han kan teste hans biler og har værksteder og opbevaringer. Alt muligt sindssygt. Han er en af de sejeste inden for bilverdenen, uden tvivl. Og så har vi de her gutter fra Drift Games, som der holder til her i Irland, hvor de også har bygget deres egen sindssygt nye hovedkvarter. Og deres hovedkvarter, det er nærmest sådan, altså det er en veje, men inde i en bygning. Og det fungerer som sådan et form for samlested for bilentusiaster i Irland. Og så, ja, ligesom Adam, så bygger de også fede biler og bare bidrager sindssygt meget til bilkulturen på den positive måde. Kæmpe skud til de her gutter, alle sammen. Det er sindssygt sejt. Adam og Drift Games, og i øvrigt også til alle dem, som har været med til at deltage her til arrangementet, drifter og sådan bilpersonligheder generelt. Det er sindssygt fedt. Ja, ærligt talt. Jeg synes bare, på en måde så er det vigtigt at få sådan nogle ting sagt. Altså at sætte ord på de personer, som der gør så meget for folk som os og er en kæmpe inspiration. Og det synes jeg bare, det skal man bare huske på, fordi ja, altså, på et tidspunkt så stopper de med at lave det, de gør, eller stopper med at udgive indhold. Og det, jeg synes bare, det er vigtigt at sætte pris på dem, mens de er. Og efter den her meget reflekterende og sikkert dødkedelige snak, så vil jeg sige sindssygt tak, fordi at I så med.